Jeg tror ikke, jeg vil vælge. Der ligger 15 kæmper her. Altså. Det er det første kvarter 20 minutter, at vi har den her. Syn herovre, det kommer ikke til at blive værd. Nej, hvad hedder han her? Han har fingre. Ja, det kan jo næppe være under 4. Ja. Arh, der kan jo godt være en på 3,9, det kan vi ikke kunne sige. Jamen, det er 4,5-5. Tag nu med. Der er stadig ikke indvejet nogen fisk, så vidt jeg ved. Jeg har ikke hørt noget horn. Nej, der er ikke nogen horn nu. Nej. Det er ikke forhåbentlig. Der skal du kigger lige op en gang.